Yes. Vores vælter. Nej, det er fordi, det er sådan lavt, det her. Den går ned, piger, se! Man kan se sådan, at det er dejligt. Åh, den går op, den går op! Den går ned. Den går ned. Nej, se! Den går op. Den går op. Super, den går op. Ej, så er den også gået ud. Er det ikke fordi, det trykker? Jo, det er lige nu udvider luften sig så meget, så den laver sådan et spørgsmål, at den snart falder af. Jeg tror, vi skal... Holy moly! Holy moly, dårlig. What the fuck? Det er vores. Ikke skub til sura, Magnus. Markus. Jeg ved ikke, jeg vil. Det går ned i det der ballon, der ned i. Min. Åh, oh, så se, man kan se sura og gøre det. Ja, den går opad. Victor. Check that for me.